nu her, hvordan vi trumle ind. Erik har fødselsdag, og der har han jo i dag. Erik har fødselsdag, og der har han jo i dag. Nu her, hvordan vi alle. Råbe vil og høre nu her, hvordan vi råbe vil. Hurra, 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 hurra. Hvad skal jeg for jer, piger? Hey, skal vi være kærester? Ja, lad os være kærester. Så skal du sige ja til Christine. Ja, det ved jeg godt. Så kan jeg få dig. Jeg skal sgu ikke med på det. Jamen, hallo. Men du er med på videoen nu. Det var jeg. Du sidder lige der. Nå, det gør jeg ikke. Ej, stop med for pokker. Ej, Stuart, det er faktisk. Men giv mig noget, det brød der. Er du den buende fan? Louis, dit efternavn udtales det ikke fedt.